Pas. Så skal det bare billede. Så skal det... Dyb. Ja. Den blå? Ja. umbrellalaro nadaichillalaro ilu په دغه کې و اوس په ویډیو کمره کې یې که نه اوس چې نو دلته ونیس درځه سهار مو په خیر درځه Good morning guys. Today is Habiba's first day in kindergarten. Let's see how it is going with her. So we have like 5 minutes walk to the kindergarten and she really likes to go outside. Now she knows where it is. Huh? Yes. So she has been at home for the last 1 year and about 2 months, 3 months, and now she would like to play and talk and run with other kids. That's why she's going some hours to kindergarten. That's the دي خواته ولته اخواته هلته ځو هلته لار اوغه خواته ده ولته د لار دي خواته نه ده So now we are at the kindergarten here. Oh, yes. Yes. Come at least that's right. Oh, Hassan. Kristen, huh? Gigi? Come at thee, show. The baby eye, come at thee. Okay, so. Oh. Daga di da bulbul mo ka so. Daga di. Så skal det bare billede. Så skal det... Dyb. Ja. Vil du have den her? Hvad er det, vi har? Denne her, hvad farve skal det være? Hvad farve? Den blå? Ja. Hej med os. Ja, skal nok få lov. Du kan tage den her, og så kan du tegne katten herovre. Så male katten. Ja. Hvor går det? Det var godt. Habiba, her. Hvor går det? Så, kom så, Daniel. Klip. Kan du tage en anden farve? Det er gult. Så skal de være på plads igen. Ja, det er Ja, du skal dejligt. også få lov at klippe her. Hvor er blå hen? Her er blå, her. Her er blå. Vil du gerne låne en blå? Sådan der, ja.
Nej, hvor en god til at lave blå. Jeg synes, man skulle ansætte faren. Han er rigtig god. Ja. Så skal Prøv at se her. Så er 2 her. her. Dalapaman. Dalapaman. Det siger far. Det ligger min jakke her, så ved hun ligesom, at jeg kommer til. Og så har vi en tynde. Skal vi prøve at vente den om? Skal den være grøn? Ja. Grøn. Skal vi vente den? Grøn. Ja. Banaheu tam यहाँ पे बारह उस्तले थे दस्ता तो कोर बनाए वाला अपना था ये वो काल उद्भिद नहीं شاید به کار وکم یو ساعت او کوچنی بالته یي نو بیا به وګورو چې څه رقم کیسه جوړیږي ځینې د خیر سره بل چې دی هغه درګېله شاید ودرېږه یا ښه دې وکړله ودرېږه تلیفون اخواته کوم هلته ګورم چې څنګه ده شزیوینه معان دي او ما پورا ولاګ جوړ کړی دی یو څو مرو ګور وس نارینه هم نشته دلته که نه Hej hej. Typ typ. Hop hop. Synes du? Vil du gerne smage? Har du set noget dejlig mad? Silje? Nå. Jeg tror ikke hun kan spise den selv. Jeg kan give hende lidt. Tak skal du have. Ja, her. Garam nada. Er der en tallerken, eller jeg kan måske tage det der papir, eller? No, jeg tror også, hun er lidt sulten, tror jeg faktisk. Her, skal vi lige sidde her. Så du bare Tup. Yes, bismillah. Ja. Og hun ville hellere selv. Her, se. Bismillah. Ja. Her. Okay. Tak for mad. Her, lille Habiba. Er det også iransk navn, eller ikke så meget? Ja, vi har også. Okay. Habiba. چی کار میکنی حبیبه؟ رکسا اسپسیشن Nej, hvor er du sød. Lille Bodil har en gave til dig. Nej, hvor er du dygtig. Nøj, er det et æble? Hej med dig, Paulik. Hvad laver du her? Hej, Olga. Se, hvor mange børn du har fået med. Nye veninder. Du må gerne låne dit æble. Hej. Det var Hugo. Har du hilst på Hugo? Hej. Tusind tak for mad.
او دلته خولي دلته د لپمان نه ځې درځي چې ځو وځو ځه خولۍ پر سر که واخ بس خولۍ پر سر که چې ځو واخ دلته راځه دغه دی